Hvad gør man en trist og regnfuld blæsende formiddag i august? Ja, jeg fandt min kamera frem, tog en tur i Ullerslev Mose for at se på boligen. Der var denne gang ikke så mange fugle og vælgende, men en svanemor, som passede på sine vællinger, ja, det kunne jeg da finde. Jeg fik der øje på en enkelt mand, som lå og gemte sig. Men jeg syntes nu også, at det var meget hyggeligt at se ællingernes gørner. At se, hvordan de gør sig afstand og sørger for fjerdragt, sidder pænt og lukket. Ja, det er da meget sjovt at få et lille indblik i. Samt se, hvordan de hele tiden og uafbrudt spiser og spiser alt det, som er svanemor, de passer på. Ja, faktisk, så var fotografen ved at komme for tæt på, ikke tydeligt kunne høres af svanemors væsen. Men når man sådan kigger på svanen, ja, så kan man jo godt forstå, at det blev Danmarks nationalfugl, og det er altså en spurgt. Når man så ser på ællingerne, ja, så kommer man uvilkårligt til at tænke på H.C. Andersens eventyr, den grimme ælling. Og den er ikke særlig køn som unge, men hvor er den smuk, og den er fuldt udvokset. Men inden den kommer så langt til at være fuldt udvokset, ja, så skal der altså en hel del foder til, for den spiser konstant og hele tiden. På ingen lige ved siden af, hvor svanerne svømmer, der går der kravefugle rundt og hygger sig og samler regnorme. Duer og måger går side om side, mens hænderne svømmer rundt ude i vandet, selvom de kan finde føde, og alle sammen redder på bagudet. Hejer står fiskeklar, samt ænderne svømmer rundt og samler andet mad, og ingen der nu tisser hinanden. Duer og enkelte måger går sammen og hygger sig, samtidig med at svømmer rundt og holder vagt. En enkelt lille mågeunge prøver på at nette fjerne lidt, for at komme til at se bedre ud. Andre holder vildt på en træstamme ude i vandet. Alt imens hejeren står parat til at se, om man kan fange rent fisk.
måger flyver lavt og bisfinks med dykker, så alt i alt er mosen et besøg værd.